Med Pension Balance går vi ind og laver en analyse af forsikringstagerne vurdering af deres forsikring. Så i stedet for at kigge på kroneværdien, så kigger vi på, hvad er værdien af den her krone for de forsikrede. Hvordan opfatter de det? Hvordan sammenligner de sig med andre, der ligner hinanden? Er der nogen, vi har overset? Er der nogen, der ligger udenfor? Så kan vi netop få den her samtale omkring, hvad er det for nogle behov, de forsikrede har, og imødekommer vi de behov med de forsikringer, der bliver udbudt. Ja, altså Julie var specialstuderende hos mig, og vi diskuterede muligheden for en Ph.D. Lige så snart du har en talentfuld studerende og en interesseret vejleder, så mangler du så stadigvæk nogen, der skal betale for gildet og en god idé. Og der kom vi så til Mancofi, og så udviklede det sig derfra. Vi fandt på noget sjovt at lave, som Mancofi var interesseret i, at Julie skulle kigge på. Og jeg synes, det havde forskningshøjde, og Julie synes, det var interessant. Det lå i forlængelse af det emne, hun havde skrevet speciale om. Så kastede vi os ud i det. Det er foregået som mange andre PhD'er med industriel involvering, at man finder et emne, som vi fra universitetet vurderer har forskningshøjde til en Ph.D., som er virkelighedsnært nok til, at en virksomhed, i det her tilfælde Mancofi, vil engagere sig i det og interessere sig for, hvad vi laver. Samarbejdet med Mancofi har fungeret på den måde, at jeg har brugt nogle dage på universitetet, og så nogle dage på kontoret hos Mancofi. Men egentlig arbejdet på de samme projekter, uanset hvor jeg var. Når jeg var på universitetet, kunne jeg få noget sparring omkring det lidt mere teoretiske, det tekniske, snakke med Mogens omkring det, mens hvor jeg var på Mancofis kontor, var det måske mere det forretningstekniske, nogle fortolkninger, nogle anvendelser, jeg kunne snakke med nogle forskellige kollegaer omkring. Så fra min side af, så har samarbejdet mellem KU og Mancofi givet mig en frihed til at få det gode af begge sider ud af det. Både det teoretiske og det lidt mere anvendelige og praktiske af det, jeg har lavet i de forskellige aspekter af PhD'en. Noget af det, som vi har talt om i projektet, og som vi har diskuteret også med Mancofi, det er jo så ideen om, at hvis man ligesom kan lære noget om folks præferencer ud fra en eller anden beslutning, de har taget, så kan man jo diskutere netop, på hvilken måde giver de beslutninger mening i forhold til andre beslutninger, de tager på andre tidspunkter i deres liv, andre beslutninger, som andre kunder eller medlemmer i deres forsikringsportefølje tager, andre beslutninger, de selv tager på tværs af andre risici, de står overfor. Så meget hele den der konsistenstænkning, altså at den her beslutning, er den konsistent med andre økonomiske beslutninger, de tager, eller som bliver taget af dem på andre aldre eller af andre kunder. Det er også den, der ligger til grund for Mancofis produkt. Med Pension Balance kan vi finde ud af, hvordan der er nogle forskellige grupper, der ligger mere eller mindre ens, så er der måske nogen, som ligger helt anderledes, prioriterer deres livsforsikringsdækning meget anderledes end andre, der ligner dem rigtig meget. Og er det meningen, eller er der noget, vi skal hive fat i her? Hvis man ser på produkter, og hvordan de ligesom er lavet og designet, så er der jo en tanke bag. Vi vil gerne have det her, det skal dække det og det behov. Men hvordan ser det ud fra forsikringstagerens synspunkt? Det synes jeg er meget interessant at kunne gå ind og lave en evaluering på og vurdere. Når vi har været ude og snakke med forskellige selskaber omkring ideen at kunne lave en evaluering, så har de været meget positive. Der er mange, der synes, det er interessant, at vi kan lave en analyse, hvor vi ser på en ny måde at evaluere forsikringsdækningerne på, og vender spørgsmålet om, så vi tager forsikringstagerens udgangspunkt i stedet for forsikringsselskabets udgangspunkt, og på den måde kan sammenligne kunderne. Og vi har også fået lov til at lege med data fra forskellige. Vi glæder os bare til at kunne snakke med flere om det. Pensionsselskabernes arbejde med kundernes præferencer er helt centralt, og det bliver mere og mere centralt, eftersom at de regulerende myndigheder, Finanstilsynet, stiller større krav til, at selskaberne er bevidste om, at de faktisk opfylder et behov. Man kan ikke længere bare få lov til at sælge produkt og produktdesign, som kunderne ikke nødvendigvis har brug for. Man skal ligesom være skarp på, at det her det er produktdesigns, som giver mening for de kundegrupper, man arbejder med. Så på den måde så passer det her arbejde også fint ind
stigende fokus, der er på, at pensionsselskaberne er deres kunders behov bevidst i højere og højere grad. Og det gælder ikke nødvendigvis kun pensionsselskaberne, men også kasserne. Alle, der udbyder en vis form for produkter i det her, skal være bevidste omkring, hvad værdi deres kunder får for det. Når selskaberne har en hel masse produkter, så er det vigtigt, at de også sikrer, at de her produkter de er rigtige for deres kunder, uanset hvor de er, altså for deres policetagere. Det laver de selvfølgelig kæmpestort arbejde alle sammen for at sikre, men Pension Balance kan gå ind og nuancere det her på en ny måde, vurdere på en anderledes måde, hvordan deres policetagere vurderer deres forsikringer. Så det med at være sikker på, at deres kunder får value for money, at de får noget, der faktisk er tilpasset deres specifikke behov. Vi går ikke ind og siger, at kunden skal have den her dækning, når vi går ind og siger, hvad er det kunden lige nu oplever ved den her dækning? Altså hvad er det for en prioritering, de får ud af det her? Det her det taler ind i selskabernes arbejde med at forstå deres kunders behov bedre. Det burde de altid interessere sig for, men lovgivningen kræver, at de har stigende fokus på den del. Og præferencer og nyttefunktion, det handler lige præcis om behov. Det handler lige præcis om at forstå, at kunderne foretrækker én ting frem for noget andet. Og på den måde, der er præferencer og nytteteori, det er ligesom måden at sætte nogle af de her ting på formel. Fordi i sidste ende, så er det jo formler, der ligger bagved, om man så ender med den ene eller den anden dækningssammensætning, det ene eller andet dækningsniveau. Det er jo målbart. Og der er nytteteorien og præferenceteorien, den er ligesom det sprog, det matematiske sprog, vi kan diskutere behov med. Og derfor så forventer jeg også, at i fremtiden, hvor der er endnu mere interesse for, at selskaberne de opfylder kundernes og medlemmernes behov, så vil nytteteori og præferencer også vinde indpas endnu mere i praksis og i markedsnære løsninger. Det er selvfølgelig at komme ud til flere selskaber og få flere erfaringer, mere data. Hvordan kan det her være med til at imødekomme Finanstilsynets krav omkring, at behovene for kunderne er opfyldt? Hvordan kan det her spille ind i lige netop det? Det vil vi gerne blive bedre til. Vi vil gerne danne os flere erfaringer omkring det, sådan så vi også kan udvikle det og gøre det endnu bedre. Der er helt klart et næste skridt med at udvikle den her løsning, så vi ikke kun for eksempel ser på en livsforsikringsdækning, men så man også kan se på andre dækninger, så man også kan gå ind og evaluere forskellige dækninger sammenlignet med hinanden og forskellige prioriteringer sammenlignet med hinanden. Det er noget, som jeg synes kunne være rigtig interessant at kigge på. Det er lidt længere ude i fremtiden, men det er noget, som jeg tror virkelig kunne give mening at kigge videre i. Udover at vi gerne vil forstå i endnu større grad, hvad der er de rigtige beslutninger med hvilke præferencer osv., så håber jeg også på, at det her det er startskuddet på et gennembrud for ligesom at acceptere, at det her det er en rigtig god måde at formalisere og diskutere behov og præferencer på et teoretisk grundlag. Det handler ikke kun om, hvad tingene koster, om de har en fair værdi, men de skal også have en nytteværdi. Og den her tænkning, det her præferencesprog, det er en mulighed for at tale om de her ting på en meget konkret måde. Så det er både et spørgsmål om, at vi skal forstå præferencerne bedre, vi skal forstå beslutningerne bedre, og så skal vi også blive endnu bedre til at nedbryde grænserne mellem teori og praksis. Mancofi er i den her sammenhæng en foregangsvirksomhed i det, at de ser muligheden for at lave innovative løsninger i samarbejde med forskningsinstitutionen Københavns Universitet. Så fremtidens udfordringer, også på finans- og IT-siden, de er komplekse, og de kræver det højteknologisk indsigt og høj videnskabeligt niveau for at finde løsningerne. Et eksempel er det her arbejde med præferencer, formalisering af præferencer, og bringe hele arbejdet med at forstå kunderne og sørge for, at forsikringsselskabernes, pensionsselskabernes, pensionskassernes produkter er relevante, godt designede og bliver fulgt op af god rådgivning. Hele det her arbejde, det er højteknologisk, finansielt og IT-mæssigt arbejde, og det kræver samarbejde mellem vidensinstitutioner. Og jeg er set fra Københavns Universitets side rigtig glad for, at der er innovative, fremtidsorienterede virksomheder som Mancofi, som vil læne sig ind i det her arbejde og bringe nye muligheder og idéer i spil. Jeg kunne rigtig godt tænke mig,
at jo mere vi snakker omkring det her, og jo mere vi snakker omkring, at kunderne får et opfyldt et behov ved deres dækninger, så er vi som branche og som universitet alle sammen enige om, og behøver ikke argumentere for, at værdien af en krone og kronens værdi er ikke nødvendigvis det samme. Altså den måde, 100 kroner for mig bliver evalueret på, er ikke det samme, som 100 kroner for Mogens bliver evalueret på. Så vi bliver nødt til at se på, hvilken nytteværdi er det giver for forsikringstageren at modtage de her penge på et tidspunkt. Hvis det bliver et udgangspunkt for snakken om behov og evaluering af forsikringer på et tidspunkt, vil jeg være rigtig glad. Fordi det synes jeg ikke er noget, vi behøver at argumentere for, før vi starter den samtale. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig bare var noget, som vi alle sammen var enige om, og derved kunne bruge nytteteori og bruge sådan nogle her løsninger til at vurdere forsikringer.